gudskelov, så kan vi trække vejret. Nælde herinde i teltet, måske, og så... Ja, skal jeg kravle ud? Ja, en del, og så skal du kravle ud. Bare lige kravle ud. Ja, så du sidder ude i lønningen? Ja, lige rundt for teltet. Ja. Ja. Så... Eller også kan du kravle. Du kan se, om du kan kravle lidt frem. Ja. Du skal bare kravle. Og så ned til... Hvad ved jeg? Den klippe derovre. Ja, den klippe, vi har herovre, du har... smøgklippet, eller, eller den lille kante, du har dernede. Der er ikke så langt til møgklippen. Sikke en morgen. Sikke en morgen. Det virkede det her med at stå tidligt op. Ja, det gjorde sgu så. Nu er det lidt mere køligt. Ja. Det vi snakkede om, det der med, at det var for varmt, der var stegende hit. Det var det nemlig. I grønlandsk kontekst. Ja. Om dagen. Vi nåede jo faktisk kun lige at komme op og få tøjet på, og så kommer han gående. Det var sgu fedt. Jeg stampede rundt uden for teltet og væltede rundt i støvler og forsøgte på at få den morgen i snøret.
Og han gik lige herover. Ja. Fedt. Ja, han tog ikke nogen notit. Nej. Af det. Men det var godt skud. Det var, ja, det var et bladskud. Ja. Så han, han løber. Ja. Fordi at det kan man stadigvæk, når man har fået et bladskud. Og så mister han blodtrykket til hjernen. Ja. Så han væltede her lidt efter. Ja. Ja. Han forsvandt for mig i kameraet derovre. Ja, ja. Men det er okay. Klart. Han ser bare, at han stikker af. Ja. Lad os komme over og se ham. Ja. Det er bare lidt kramper. Ja, det er vist bare kramper. Det må være slut. Ja, ja, ja. Fint, fint, fint. Det er fandme godt. Okay. Og der skal ikke slæbes. Nej. Det er kraftedeme i orden. Det er kraftedeme i orden. Jeg vil sige, det var ikke så lang en optakt. Nej, men, det var det ikke. Men det der med, at man står op, og ja, så er der et dyr, og så skal man være i jagtmode. Ja. Det er også sjovt, ikke? Ja. Og så kravle. Ja. Og det fungerede jo fint. Altså, ja, det gjorde det. Ja da. Ja. Han tog ikke rigtig nogen notit af, jeg kravlede hen til vores madklæbe der. Ja. Det kunne ikke være meget bedre. Men så får vi se. Så får vi se, hvad det er for en kølle, der sidder på ham. Ja. Og det er jo... Det er jo men ham her, han har da fire ben. Det er jo halte... Det er jo halte... Det er halte frans her nu. Ja. Det er jo sådan set godt nok. Ja, det er godt nok, at vi får aflivet ham. Vi får aflivet ham, ja. Altså, jeg tænker, at den må være brækket. Og så har han simpelthen revet det af. Ja, det ligner det. Ja. Ja, om det er så er en... Han er snublet, eller fået foden i klem, eller et eller andet. Ja, jamen, det kan det er jo fandme godt. Det kan jo sagtens ske, tænker jeg. Eller sagtens, altså, men det kan det da. Sådan. Så fik vi den buk, vi snakkede om. Så fik vi sgu den buk, vi snakkede om, ja. Ja, det var klasse. Det var godt. Jamen, så skal vi bare arbejde nu. Der skal arbejdes. Ja. Men, det men vi er også friske nu. Men det er vi. Vi kan også spise morgenmad, jo. Ja, det kan vi. Men den kan vi sætte over, mens... Ja, ja, for sådan. Og så... ja, så må vi se. Hvis vi er hurtige, så kan vi stadig være tidligere afsted. Fordi ja, hvis vi lader være med at partere ham, og bare brække ham, ja, og så lægger ham ned i hjelmen. Ja. Eller ud i båden, for den sags skyld. Men ja. Men ja. Men det kan vi se. Forvandet til at gro og dit sind til at forvikle sig om drømme, der tager dig væk fra hverdagens hul om hej. Men når livet går i stå, er det mig, du kan stå. Du betroede dem til mig i vores sidste lange nat. Kaldte du mig skat. Alle knuste hjerter har jeg hele med min
Men når livet går i stå, er det mig, du kan stole på. Jeg sidder og fanger fluer. Ja. Genialt. Genialt. Det er sådan snacks. Ja. Inden han bliver i gang med det rigtig gode. Ja. Nu begynder solen også at komme. Nej, hvor er han god. Han er helt seriøst god til det der. Ja, for sæt. Det var da vildt. Det kunne være sjovt, hvis jeg kunne få ham. Ej, det kan jeg jo ikke, fordi når først han går i gang med vores måltid her, eller med vores skrog, ja, så betyder de fluer jo ikke noget. Nej. Ha ha ha.